sidste chance for at se Game Alive. De sidste shows starter nu. Køb billetter på gamekeen.dk. Jeg er ikke sikker på, at du er den bedste chauffør til vores bus. Hey dudes, det er Gamekeen her, og velkommen til en dag i biografen med Gamekeen, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min og for min. Den er rigtig, rigtig god. Velkommen til Movies Story. Og hvis du kan lide den her video, så er det meget vigtigt, at du smider det et kæmpe like lige nedenunder. Så håber jeg, vi ses. Eller jeg mener, vi fortsætter den her video. Det er det, jeg vil sige. Det her ligner en gammel tycoon, jeg spillede for oceaner af tid siden, hvor man skulle bygge sin egen biograf. Vi skal endda være... Må jeg få en billet? Må jeg få en billet? Jeg føler godt, jeg kunne bruge en billet. Hvad er det, gutter? Gutter, vi kan vælge, hvad for en film vi skal se her. Hey gutter, hvilken film kunne I godt tænke jer at se? The Forest eller Coming Soon? Vi vil gerne se The Forest, tror jeg. Men har I set, hvad der foregår her om bagved? Hvad det der, tror jeg? Det ser da hyggeligt ud. Okay, her er det sjovt ved at se The Forest-filmen. Men det lyder mega hyggeligt jo. Alright, endelig er vi inde i biografen. Hvad for nogle snacks skal vi have? Jeg skal bare have popcorn. Jeg skal have 10.000 popcorn, tak. Og jeg mener 10.000 popcorn. Jeg vil have, at jeg skal stå og tælle dem. Et popcorn. To popcorn. Tre. Nej, ikke den der. Jeg skal have den store. Tre popcorn. Det er det, vi skal have. Okay, lad os få nogle snacks. Okay, jeg kan få en sodavand. Yeah, velkommen til biografen. Hvad vil du gerne have? Popcorn, det har jeg lige sagt. There we go. 10.000 poppers. Very, very nice. Okay, jeg siger det bare ham dernede, ikke også? Han ser... Jeg støtter lige foran, det er godt. Han ser rigtig cool ud. Han ser smoldering cool ud, ham her. Jeg vil ønske, jeg var lige så cool som ham. Wow, den her biograf er mega cool, gutter. Den er mega cool. Det ligner lidt fisketåret. Gør det ikke? Det ligner lidt fisketårsbiograf der. Må filmen starte nu? Jeg har snart ikke flere popcorn tilbage. Filmen er ikke engang startet nu, og jeg har spist alle mine popcorn. Popcorn, det smager rigtig godt, så jeg kom King Game. Se der! Allerede et min popcorn. Hvad er det der? Hvad er det, der gør sådan? Hvorfor er det uhyggeligt dernede? Hvorfor er der noget hyggeligt dernede? Hvad er det her? Jamen, hvad er det hernede? Det ser da uhyggeligt ud. Skal vi herinde, eller? Det ser da ikke rart ud der sted. Jeg sagde, han så sej ud. Jeg sagde, det er sikkerhedsvagten. Alright, alright. Filmen skal lige til at starte. Okay, okay. Jeg åbner dørene nu, så kan I komme ind i biffen. Yes! Ah, yeah. Så starter vi. Og selvfølgelig skal vi se en uhyggelig film, det er klart. Jeg har kun været i biografen og se en uhyggelig film én gang. Én gang i mit liv. Og det var Den Lille Havfru. Der også, man kan sidde på balkongen. Nej. Man skal sidde fornuftigt i biografen. Bagerste række her, uden at sidde derop. Jeg kan ikke se noget. Det her, det kan... Jeg har allerede spist min popcorn. Jeg har allerede spist alle mine popcorn. Skal I smaske sådan? Jeg finder en anden sted at sidde. Jeg gider ikke, hvis I skal smaske sådan. Sådan. Her er godt. Her er godt. Der kan vi se helt lærret, ikke også? Genialt. Okay, gutter. Alt sammen stille. Filmen starter. Men så sluk lige musikken, mand. Musik er mega irriterende. 10, 8, 6, 5, jeg kan godt tælle, 4. Filmen, vi alle sammen har ventet på, starter i... Hallo? Hvem ødelægger min film? Undskyld mig, hvad sker der lige nu? Det ved jeg da ikke. Det er lidt irriterende, det der. Hey, hvad er det, der kommer ud af filmen? Det er campingmonster. Det er campingmonster. Det er campingmonster. Løb! Hvorhen? Skal der ikke... Kan komme ud her? Der er ikke nogen udgang her! Okay. Han er lige der! Nej! Vi er sikkert hernede foran skærmen. Okay, er du sød eller hvad med at lokke mig hernede? Everybody chill! Vi er sikkert hernede! Monster kan ikke lide det røde lys fra skærmen! Ah, ja. Jeg sagde, hvis... Har du flere snacks? Hvor er det snydet, mand? Okay, kan filmen starte nu, så? Er monsteret væk nu, og kan filmen så starte, eller hvad? Ja, jeg tror, monsteret er væk nu. Okay. Fedt. Lad os starte filmen. Hallo? Hey. Det er Charlie fra Chokoladefabrik. Hey, jeg er lige ked af det. Filmen, der er noget galt. Der er noget galt med filmen. Af en eller anden grund, så er båndet gået i stykker. Båndet? Er det et bånd? Skal det ikke bare spoles tilbage? Har du nogensinde haft et kassettebånd? Hvad? De skal spoles tilbage? Eller også skal man vente om, og så kan man se det, den anden film på den anden side. Har vi hopper herind. Men hvad er det, der sker nu? Det ved jeg da ikke! Jeg brød mig ikke om det her!
Om du skal være hernede. Vi er sikret hernede. Vi er alle dage været sikret hernede. En portal. En portal åbner sig. Jamen, det var den monster, der kom ud af før, var det ikke, fordi... Jo, jeg går ikke ind i den. Jeg går ind. Okay, jamen, det gjorde jeg så. Det gjorde jeg så. Fedt. Nej, hvor fedt. Så er vi så blevet til spøgelser på... Okay, vi er ikke blevet mere. Men så er vi så nået til en skov nu, eller? Vi blev suget ind i filmen. Det er The Forest. Vi blev suget ind i filmen. Men sker det her virkelig? Har du flere snacks? Hvor er det sindssygt, mand. Jeg har spist alle mine snacks, inden filmen startede. Og hun har bare... Hun hyrer bare chips op eller om Constance, mand. Okay, det er jo skønt, det der. Så er der lige... en monster mere. Oh my god, der er monster igen. Hvad for en vej skal vi her? Var det der, vi kom fra? Jeg tror, vi skal den her vej. Vi er nødt til at komme væk herfra. Følg stien. Ja, jeg følger stien, mand. Det her er en bro. Er en bro en sti? Det ved jeg ikke, men vi går over her. Pas på, det blæser. Hvordan? Vi skal ikke falde dernede i hvert fald. Okay, vi er nødt til at krydse broen. Ja, jeg tror nok, vi er nødt til. Det tror jeg nok. Heldigvis har vi Spider-Man med. Godt at se dig, Spider-Man. Har du flere snacks? Hvor er det sindssygt. Og cross the bridge. Hvad? Åh, jeg troede, vi havde kort tid til at krydse den. Vent. Jeg tror lige, min telefon røg derned. Okay, men sådan røg derned. Altså, så det kan vi nok ikke gøre så meget ved. Hvad sker der nu? Det ved jeg da heller ikke. Det er broen. Det er broen. Broen. Skynd jer over på den anden side. Ja. Næmt. Kom nu, Spider-Man. Ah, hvor er du god. Hvor er du god, mand. Se der, vi gjorde det. Var vi virkelig så tykke? Vi var så tykke, at broen ikke kunne bære os. Wow. Åh, nej. Skal vi lave et bål? Der mangler nogen. Der var en, der faldt ned. Var der en, der faldt ned? Okay, vi er nødt til at fortsætte lige frem. Vi er nødt til at fortsætte lige frem. Der er et vandfald. Se, helt smukt vandfald alt sammen. Er det ikke fantastisk? Okay, følg stien. Jeg lover dig for, at vi skal følge stien, mand. Lige pludselig, så er vi her. Hvad skal vi så her? Skal vi lave en tømmerflåde eller sådan noget? Der er for meget strøm, til vi kan komme over. Jeg har en idé, sagde Ryan Rogue. Lad os bygge en bro ud af planker. Ja, det er en god idé. Vi bygger vores egen bro. Vi bygger vores egen bro. Der er en planke der, der er en planke der. Det er på planken. Du tager den der, det er fint. Så tager jeg den her planke. Så tager jeg den her planke. E interact. Yeah, du tager dem derovre. Så tager jeg... Hvad er der gennem? Hvad gør det der øje der? Er det et friendly øje, tror jeg? Prøv lige at kigge på øjet, Bix. Det kigger bare. Okay. Hvad gør et øje? Det ved jeg, det kigger bare. Det kigger bare, ikke også? Jeg har en pind. Vi mangler kun at finde to stykker træ. Et stykke træ. Vi har fundet det. Jeg har fandt nogle af dem. Sådan. Alright, okay. Vi har nok træ nu til at bygge broen. Hvad med søm? En snor? Hammer? Har vi det, eller hvad? Nej, tror jeg ikke, vi har. Okay, skal vi bare bygge broen, hvad, mens vi går her, eller? Okay, den her. Jeg tager den næste. Godt lavet, Kamkin. Tak skal jeg alle sammen. Så tager du den næste. Ah ja, hvem bygger mest bro her? Tror jeg nok, Kamkin Gaming gør. Og den sidste bro er lavet. Sådan der. Alright. Lad os komme over på den anden side, sagde Kamkin Gaming med selvtillid i stemmen. Og et hus lavet af pandekager og slik og bolcher. Wow, det kan da ikke være noget problem, eh? Det ser lidt sindssygt ud, det der hus der. Det ligner sådan en kirke. Hallo, er der nogen hjemme? Er der, helt seriøst, er der nogen hjemme? Fordi vi kunne godt bruge en mobiltelefon. Og hvis du har en portal liggende til den virkelige verden, så kunne vi altså rigtig godt bruge den. Lad os udforske området omkring huset. Og se, om vi kan finde noget, vi kan bruge. Hvad skulle det være? Et birketræ, eller hvad? Hvad er det der? Jeg har fundet et svær. Den kan jeg åbenbart ikke tage, eller hvad? Okay, jeg har fundet en kniv herover. Alle sammen. Der er en kniv herover. Oj. What is this? Ja, yeah, portalen hjem, yeah, virkelig. Åh nej, nu kom trillingerne. Løb, det er monsteret. Jamen løb, hvorhen? Hvor skal vi hen, mand? Nej. Okay, hvor er huset hen? Vi må hen til huset. Okay. Jeg er ikke sikker på, hvor jeg har fundet huset. Alle sammen, kom hen til mig. Dammit. Luk os ind, der er et monster udenfor. Det er ikke væk nu. Der er stadig dem der. Skal vi smadre dem? Okay, vi skal muligvis smadre dem. Eller, okay. Den smadrer så mig. Vi kunne have smadret dem. Er monsteret væk nu? Nej, Bix! Han er okay.
Okay. Er der nogen, der har set RGB Spider-Man? Har vi misset RGB Spider-Man? Vi kan gemme os ind i huset. Jamen, vi mangler RGB Spider-Man. Han er gone. Jeg er ikke sikker på, at vi skal gå ind i huset. Skal vi ikke bare gå ind i huset, altså? Decide if you want to enter the hut. I want to enter the hut. Jeg vil ind i det der hus her. Jeg vil 100 pæne i det der hus. Du er død. Okay. Hvis man åbner døren, så dør man. What? Kom, King Official has disappeared. Hvad? Jeg er her. Hvad snakker du om? Kan I ikke se mig? Hvad snakker du om? Jeg er her. Måske skal vi ikke gå ind i huset. Det kan være, det der monstrene bor. Jeg synes, vi skal gå ind i huset. Lad os smadre huset. Okay, det kan vi også godt. Find noget at smadre huset med. Jamen, tændstikker eller hvad? Og se, der er bjørnefælder. Jeg mener børnefælder herovre. Okay, fedt. Okay, Kom Kina er blevet fanget af monsteret. Monsteret har taget Kom Kina Official. Der kunne det være fedt, hvis der var nogen af jer, der ville redde Kom Kina Gaming. Er der nogen, der vil redde Kom... Jeg har mit bat. ja, tak. Find Kom Kina Official. Han er herovre. Han er her. Hallo. Han er herovre. Hvis ikke de finder mig, slipper jeg så ikke fri her. Nej. Ja, yeah, dig der. Jeg er herinde. Crap. De ender med ikke at finde mig. Dengang jeg blev bortført af monsteret, det var den her gang. Hvad sker der, hvis ikke de finder mig? Er der nogen, der ved det? Der kommer nogen der. Hjælp. Hjælp. I har fundet mig. Jeg er stadig i live. Jeg kan ikke rejse mig op, men jeg er stadig i live. Hey. Hjælp. Og skal de finde mig igen nu? Nu er vi et andet sted, eller hvad? Crap, mand. Jeg gjorde det. Så let's play. Let's go. Smadre den. Det er en god idé, det der. Sådan. Så jeg hjælp. Dammit. Jeg er hen ved huset nu. Jeg kan stadig... Min ben virker stadigvæk ikke. Men jeg kan svømme bagud langsomt. Nu skal den ikke... Nej, hvad nu det der? Slip mig fri. Okay, vi er nødt til at hjælpe, Kom Kina. Ja, jeg er nødt til at hjælpe, Kom Kina. Det er 100p. Slip mig fri. Find noget, jeg skal have ræbet over med. Åh, det er kniven. Jeg er den eneste, der ved, hvor kniven er. Så har Let's Play ved, hvor kniven er. Det kan du ud af med mig godt. Hun kommer tilbage med kniven nu, ikke også? Ikke også? Vi har fundet en kniv. Så har Let's Play, hun er så sindssyg. Eller er det en dreng? Det ved jeg ikke. Men hun redder mig nu. Lad os skære ræbet ned. Yes! Pyha. Har du flere snacks? Du har popcorn og alt muligt, mand. Okay, lad os lige tænke over, hvad vores næste skridt skal være. Næste skridt skal være, herind, mand. Det er 100p. Åh, nej, nu regner det. Hvor skal vi, hen nu? Jeg ser på, at jeg så en hule et eller andet sted. Så Lesbe, jeg føler, at du ved, hvor hulen er. Er den her vej? Jeg håber, den her vej. Jeg mister i hvert fald liv nu. Emir, du har fundet hulen. Det herovre. Hvad med de andre? Bix, hulen er her, mand! Nej! Så Let's Play, du gjorde det! Okay, du gjorde det. Det er kun Bix, der ikke klarede den. Ah, der kom Bix, thank god. Okay, regnen er væk nu. Regnen er endelig væk. Og så faldt hulen sammen. Yes! Det er jo en klassiker. Det er jo en klassiker. Og så skal vi vælge, hvad for en dør vi skal ned af. Ja? Den ene er rigtig, den anden er forkert. Tror I det? Okay, det der ved jeg ikke helt. Jeg kunne selvfølgelig bare hoppe derned, men okay. Så gør vi det. Ja, så er vi der hernede. Der er også dejligt hernede. Lidt lava og sådan lidt skønt, men jeg vil bare gerne tilbage til biografen, tak, hvor der er popcorn. Hvordan endte vi hernede? Jorden forsvandt under os, og så faldt vi ned. Det var det, der skete. Men det her sted er da ikke normalt. Der er ikke noget ved det her magiske sted inde i biografportalen, der er normalt. Det ligner en labyrint. Lad os skynde os at finde vej ud herfra. Ligner det en labyrint? Jeg hader labyrinter. Vi har 1 minut til at finde ud af. Altid hold til højre. Altid hold til højre. Det er labyrintreglen. Hvis du kan, så gå til højre. Dammit! Jo, så kom til højre. Dammit! Hvorfor følger jeg efter mig? Hvorfor er der ikke nogen, der finder sin egen vej? Den her vej, ikke også? Den her vej. Ja, altid gå til højre. Altid gå til højre, og så... Jesus! Altid gå til højre virker hver gang. Virker every time. Sådan der. Så er vi nødt til en oppe. Så der er noget, vi er gode til her på kanalen. Så er det edderfløjt med op i jer. Det kan jeg godt sige jer. Nej, hvordan døde han? Emir Musiani. No, du nåede så langt. Han nåede så langt, men han
døde, inden han... Okay, okay, men vi er tre tilbage. Biggs, Sir Let's Play og King Gaming. The Dream Team. Vi skal bare hoppe over dem her. Og hvis der er noget, vi kan, så er det at hoppe over dem her. Hvad sker der nu? Okay, vi skal skynde os over på den anden side nu. Okay, fint. Fint, det kan jeg da sagtens. Jeg er da god til at skynde mig. Jeg arbejder bedst under pres. Det er da ikke noget problem, det der. Sådan. Oj. Ja, sådan skal den sige. Det er en god lyd, det der. Oj. Hvad laver hun? Nej, Silas Bay! Nej. Hun var min total yndlings. Åh, thank God. Der var hun. Hun brugte lige sit ekstra liv. Jeg føler bare, at vi kommer længere og længere ned, altså. Er det her vejen tilbage til biografen? Er nogen, der ved det? Hvad laver de der kæder der? Hvad i alverden sker der nu, hva? Er der nogen, der ved det? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Der er sådan en anden søjleting her. Sådan. Velkommen til min hemmelige base. Ikke så hemmelig, når vi kunne finde den, hva? Muhahaha. Muhahaha selv. Siden I nåede så langt, så har jeg en særlig overraskelse til jer. Okay. Hvad er det? I kan lige slås lidt med mine dem her. Hjælp! Vi skal smadre dem. Okay, I andre skal smadre dem. Biggs, du skal smadre dem, Biggs. Okay, sådan der. Yes, jeg hjælper. Biggs hjælper Nader. Vi gjorde det. Biggs, du gjorde ikke noget. Du har sagt, let's play, kom King Gaming, der gjorde det. Åh nej, I dræbte mine dukker. Okay, så er det tid til mit triumfkort. Hvad for noget? Hvad er det? Hvad er det trumfkort? Prøv at se, om I kan miste denne her. Hvad for noget? Hvad snakker der om? Miss hvad for en? Dodge the lasers. Hvad for nogle laser? What the? Der kom en engel og reddede os. Jeg stopper dig, sagde englen. Englen skyder laseren lige tilbage i Facebook. Hvad sker der lige nu? Engel? Jeg er så ked af, at jeg kom så sent, gutter. Men... Det... Skulle der have været på et bestemt tidspunkt, eller? Men i mindste, så har vi endelig stoppet campingmonsteret. Wow. Med 19 liv tilbage. Jeg teleporterer jer tilbage til biografen nu. Er I klar? Jeg håber bare ikke, de har spist alle popcornene. Der skal være flere popcorn, ellers vil vi lige skal blive her. Okay, jeg tror, vi gjorde det. Woo! Jeg tror, vi gjorde det. Ja, vi gjorde det åbenbart. Jeg tror ikke, vi skal mere i biografen i dag. Tusind tak, fordi du tog med. Gå lige videoen, smid den et kæmpe like lige ned under, og så ses vi forhåbentlig snart til Gamer Life, ikke også? Fordi det er i fuld gang igen, og nu er det sidste chance for at komme ind og se Gamer Life, mit live show.